alle sammen, så året skudt i gang. Der er masser af hårde timer, men I skal ikke være bange. Der er masser af seje drenge og en masse flotte piger. Og lige om lidt så er der fest, ja I ved hvad vi siger. Nogen har det let, andre de har masser af stress. Men der er en særlig gruppe kaldet E69. Vi er søde, vi er rare og vi holder fester. I er putter, I er klar og I er vores gæster. Hvad det er, hvad det er, hvad det er. Stadig bare et festival, stadig lige her. Vores mødre sagde til os, kære børn, skal I ikke passe skolen? Men vi sagde, mor, der stadig masser tid nok. Tjekker dansegulvet, der er fyldt nok. Tjekker frustration, der er bare altid øl nok. For vi drikker bare der er ingen farter. I køber i vores bar, så vi laver masser barter. Er I mænd eller mus, for vi drikker meget booze. Så hvis I gerne vil med, skal der vodka i jeres juice. Vi mangler nyt kød, kunne det være dig? Vi laver interviews, så hvis du er mega sej, så skal du melde dig til. Vi håber at de vil, så ses vi snart, ja det glæder vi os til. Bum. 6400 tænder op for festen uden tændvæske og kul. AGS'erne er taget tilbage til deres hul. Vi går ud med 12 og de går ud med 0. Nogle af jer har jo egentlig festet med os før, men det er lige meget, for i år der bliver det større. Fucking fede fester og sindssygt meget druk. Vi fester indtil jeres dansesko har fået muk. Der er rave, der er solgt og masse andet sjov. Så smid jeres bøger væk i 69, de giver jer lov. Så planerne er lagt og hør hvad jeg har sagt, for vi har en heldig pakke. AGS, vær på vagt, hvad så? Okay, let's listen to this shit. Hello.